Så er vi her sgu igen nu. Ja. Det er fandme godt klaret. 3. video på en aften. Det tog lidt tid, fordi vi kunne ikke lige finde ud af, hvordan man lagde det. Ja, det har vi fundet ud af nu. Eller det var fordi, vi troede ikke, den var lagt ind. Ja. Men vi fandt ud af noget. Yes, det gjorde vi. Skal vi lige skrue lidt mere ned for det her? Ja. Jeg synes, det er pænere, det ser det pænere. Skal vi lige lave den om? Sådan der. Hvad sker der for mine øjne nu? Ej. Bliver det ikke pænere? Jo. Vi kokser igen. Igen, desværre. Igen. Sådan er vi. Hvis I har set de 2 første videoer, især den her, så må I vel også kunne lide det, eller? Og så har I bare valgt at tage den i den forkerte rækkefølge. Ja. Man ved aldrig, om I er blondiner. Eller hvad? Ligesom. Nej, jeg er ikke blondine, men jeg er kun indvendig. Netop. Vi vil gerne snakke om Tjalala. Ej, okay. Tjalala. Folk, der ryger has. Og lige tage jer sammen. Hvad har I gang i? Jeg synes simpelthen, det er så latterligt. Og det er især, nu snakker vi især om dem, som gør det i skjul. Ja. Hvis man skal ryge, så skal man gøre det ordentligt. Ja, prøv at se min øje. Så skal man gøre det ordentligt, siger jeg dig. Ja. Så skal man ikke bare sidde derhjemme og sige til sine forældre, ved du hvad, jeg ryger ikke. Og at man faktisk gør det. Hvad sker der for den der skidt, der under min næse? Jeg ved ikke, jeg har noget at se. Ja. Det synes jeg, fordi at, for det første, så synes jeg, det er ekstremt latterligt at bruge alle sine penge på sådan noget skidt. Og så bliver man dum i hovedet af det. Ja, den sidste ende gør man nok. Og så er det bare sindssygt ulækker. Jeg kunne aldrig nogensinde selv komme i tanke om at ryge has. Det kunne jeg ikke. Okay, det er jeg egentlig mest bare til dem, som gør det i skjul. Og lige tage jer sammen, mand. Hvad sker der for, jeg har sådan en dobbelthage her? Har jeg også det i virkeligheden, eller hvad? Nej, du har jeg ikke en dobbelthage? Ja, når det gør sådan der. Men altså, vi synes, at folk de skal til at hoppe ud af skabet, og også folk, der ryger i små altså cigaretter, det er også latterligt. Men altså, den alder er vi kommet over, men nu er det bare has, det gælder. Og så må folk bare tage sig sammen og komme men det er nok også fordi, der er flere og flere, der begynder at ryge has, så de gør det mere og mere i små, altså. Helt ærligt. Så må de lige gå hjem og sige til de gamle, ved du hvad, mor? Jeg skulle lige hygge os i dag, jeg har spist lidt melon. Jeg har også en. Ja, smager godt. Nej, jeg er god til at spise melon. Ja, min den er mere udhulet. Nå, ej. Gå hjem til jeres forældre. Sig, ved du hvad, mor? Jeg ryger sgu. Jeg ryger has. Det gør jeg. Eller hvad I nu ryger. Ja. Altså også hvis det bare er smøger. Ja, også hvis det er smøger, og jeres forældre ikke ved det, så skal I også tage jer sammen, og så lige proppe en finger op i røven og komme hjem. Hendes mor hjalp mig med at få lov til at ryge. Ud af røven, siger jeg. Jeg hjalp hende også. Hun hjalp også mig. Eller, hun hjalp mig med at ryge små, da jeg røg små. Smøger, siger jeg. Ja, det gjorde I så også med mig, men altså. Hendes mor. Tak med min mor. Fordi min mor også tak, ryger. Mor. Ja, tak mor der. Mor der to. Mor til at se det. Mor de to. Mor de to. Sidder nede, når hun ser tv. Det gør hun. Hun er nok ved at være pænt død lige nu. Så Ja, hun er ved at gå i seng. Måske. Ja. Men mig og Mutti, vi er alene hjemme. Fordi far, han er på Sjælland og arbejde. Jeg synes, vi kommer til at snakke lidt udenom. Ja. Vi skal lige have lidt mere festlig musik her. Skru lige lidt op. Jamen, man skal også kunne høre, at vi snakker. Jeg tror da ikke, man kan det. Nej. Prøv at se, hver gang vi laver video, så kommer det til at være sådan noget koks. Jamen, det er nok derfor, vi har valgt at kalde det, vi kokser. Vi kokser. Ja, det er derfor, det hedder vi kokser. Ja. Men altså, folk, der ryger has, nu må I tage jer sammen. Det er slet ikke så sjovt, som I tror. Det er slet ikke så sejt, som I tror. Hvad sker der for mine øjne? Hvad sker der for mine øjne? Det er spild af politi. Hvis alle sammen bare sagde, at de røg. Hvis alle sammen bare sagde, at de røg, så ville det være meget nemmere. Det ville det da. Hvad skal der for at snæse? Ej. Kan lamperen, det er slik med den klap. Endnu en sang om hash. En rygersang. En rygersang. Det er ikke fordi vi ryger. Det er bare fordi, at vi godt kan lide at høre rygermusik. Vi har prøvet det. Nej, aldrig. Okay, jeg har prøvet det. Ja, lige så ryger has hver dag. Altså, ja, wow. Eller ikke. Jeg har prøvet det. Den tid er over. Får vi lige nogle vafler med vores ansigt af. Jeg har også prøvet det. Det er ikke sjovt. Så lad være. Man får altså ikke det fedeste ud af det. Jo,
Det er lidt sjovt, men lad være. Ikke være så dum som mig. Nej. Som os. Fordi der bobler væk, det kommer stress. Jeg synes, det er flot. Ej, ja. No go. Ingen hash. Nej, er dit no-go hver gang. Jeg kan godt lide at sige no-go. Det er det ikke sjovt. No-go. Prøv at sige det hurtigt. No-go, No-go. no-go. No-go, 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 no-go. No-go. Fokus ned. Yes. Men hold jer fra det. Og hvis I ryger, Så kommer jeg til at se sådan ud. ja, hvis I ryger, så kommer jeg til at være Lego. Nå, okay. Lego, men så vi var lidt der. Og I bliver plejelige, som vi er nu. Bare lad være. Og hvis det endelig er, hvis der er kroppepres, så skal jeg også bare sige fuck jer og stikke dem i ryggen med en dolk. Nu har vi lige snevejr. Hvor er vi Eller flotte. du skal koncentrere dig om at snakke, ikke om at jo. lave alt det der. Undskyld. Ballon der. Alt med balloner ude. Jeg siger, at de skal ikke gå ind og få gruppepres. Nej. Ej, for satan. Det er ikke sjovt. De er bare nogle grimme mennesker. Vi Og du må heller ikke selv presse andre. BAM! Kommer lige en fugl. Nej, det var herovre. Ej, ja. Men bare Gruppepres. et råd. Gruppepres, det går ikke. I skal ikke ryge, og hvis I endelig ryger, så sig det til os forældre. Ja, og hvis der er, I har nogle venner, som prøver på... bling, bling. Hvis I har nogle venner, som prøver på at... De her flyver. der prøver at presse jer til noget, I ikke vil, jamen så er det ikke rigtige venner. Find nogle nye. Skråt dem. Skråt dem. Skråt dem. Jeg burde skråt dig. Ej, det er for sjov. Det er for sjov. Jeg elsker dig. Det har da ikke fået dig til at ryge os. Nej, det har du ikke. Nej. Undskyld. Nej. Nå, okay. Nej, Nej. jeg er en god venner Prøv her. lige at se en top der. Woohoo! Prøv at se mit hår generelt. Du er en god ven, det er du da. Ja, Gode venner, det er noget, der holder. gode venner, de holder. De Det ryger holder. her sammen nemlig. Ej, Det så. gør de ikke. No more hash. Men skal vi lige slutte af med noget musik her? Det gør vi da. Ikke så højt, hvor sover. Hvor så? Hvor sover. Floor where you left me. I think I took too much. I'm crying here. What have you done? I thought it would be fun. Ja, jeg kan ikke sidde og synge sådan der, når det kommer ud på nettet, så det dropper jeg. Switch. I can stay on your morphine, cause make me itch. So try to call the nurse again, cause spin little bitch. Så lige Lisa intro.